Jeg ved ikke, hvor mange der kender det trick der. Men det hedder altså et flamingo. Og som I nok tænker, så er det et ret mærkeligt trick. Men ja, jeg synes stadig, det er sjovt at lave. Det du gør, starter med at gøre sådan her. Altså i starten, der starter vi med foden væk fra brættet. Det er noget nemmere i hvert fald i starten. Men sådan her. Og så det du gør, den bagerste fod hopper ned. Skubber sådan bagud, altså ind til den fod, der står på jorden. Så når den er der, som I kunne se først, så var der et par forskellige måder at tage den ned, som, altså dem jeg kender i hvert fald. Du kan faktisk bare give slip på det. Og vende det rundt. Eller du kan... Skal lige hen igen. Når du har den der, så kan du også tage fat med den i hånden. Nu holder jeg godt nok mobilen i den hånd der, men tag den med hånden. Eller du kan prøve og se, om du kan svinge den rundt. Sådan her. Det er lidt svært. Sådan svinge den baglæns rundt, ikke? Ja. Som sagt, det du gør, det er, at du står der. Skubber den baglæns ind. Altså, nu gør jeg det bare udskab for det. Men sådan her. Op der. Og så, ja, så er det de forskellige valgmuligheder med, hvordan du får den ned, ikke? Det er faktisk kun den ene af dem, jeg tror, jeg behøver at vise jer. Det er den, hvor du svinger rundt. Det du gør, du står bare sådan her, og så skal du svinge den rundt, som sagt, med den bagerste fod. Og så skulle den så helst vende normalt, ikke? Ja, og det var, hvor du stod sådan her. Så. Nu skal vi lære, hvordan vi står på det, og gøre det rigtigt. Du kan stå enten... Der er 2 forskellige steder, du kan stå. Sådan der, det gør jeg. Eller sådan her. Så lidt længere nede. Det må jeg indrømme, jeg har ikke rigtig brugt den. Jeg synes, det er nemmere heroppe. Så det er det, vi skal lære. Ja, så når den sidder deroppe, så står du også på den bagerste samtidig, som den nu skal stå. Og så giver du bare slip med den forreste, sådan så den popper. Og så lige så snart den popper, så kommer den så skal du trække den op, så den kommer op og sidde. Jeg ved ikke, om det var alt. Det tror jeg, det var. Ja, som sagt, flamingo, mærkeligt trick, men det er ret sjovt. Prøv det. Så kan I subscribe til mig, hvis I har problemer, eller bare gerne sige noget til mig, og komme og ringe op, hvis I kan lide det. Og se også mine andre videoer, og ja. Hej.